så skide fast. Nej, ikke nu! Du skal så komme ind. I skal være derovre, fordi Hilda skal lige have lov til at opdage, at du kommer. Det der er ret vigtigt. Prøv at høre her. Daniel. Det her, det er altså også noget med timing, ikke også? Vi kan ikke have, at de står og venter. Prøv at høre her. De kører en samtale af. Du skal vide nøjagtigt, hvornår den er slut, for så skal du komme ind, og så opdager du ham, og så er du tager fat i dig. Fordi nu skal du edderbakke med Lisa, du har scoret ham her, ikke? For næsten af to. Vi i 6. klasse, vi har valgt at lave en musical. Et teaterstykke, der hedder Vi maler byen rød. Det er et stykke, der handler om et ældre par, som tænker tilbage på deres gode dage, da de gik på gymnasium. Tænker tilbage på alle de glædelige stunder og fester, de holdt sammen med deres kammerater. Intriger og alt det, der skete, da de gik på gymnasium. Målet det er, at børn vil lære at stå på en scene, og eleverne får en god oplevelse med at lave teater. Så det i virkeligheden handler vel mest af alt om at lave noget andet, end det de laver til dagligt. Jamen, det handler om at samarbejde. Man skal kunne samarbejde for at lave teater, og man skal kunne indordne sig under nogle lidt andre rammer, end det man har til dagligt i klassen. Hun er så skide fast. Nej, ikke nu! Du skal så komme ind. I skal være derovre, fordi Hilda skal lige have lov til at opdage, at du kommer. Det der er ret vigtigt. Prøv at høre her. Daniel. Det her, det er altså også noget med timing, ikke også? Vi kan ikke have, at de står og venter. Prøv at høre her. De kører en samtale af. Du skal vide nøjagtigt, hvornår den er slut, for så skal du komme ind, og så opdager du ham, og så er du tager fat i dig. Fordi nu skal du edderbakke med Lisa, du har scoret ham her, ikke? For næsten af to.